Han anede ikke, hvor han var. Han havde aldrig været i denne del af parken før. Træerne stod meget tæt lukkede. Næsten sollyset ud. Og stien var så smal, at nær til forsvandt i krattet. Det var som at gå i en skov. Gustav har aldrig vidst, at parken var så stor. Han løb i lang tid. Løb indtil han var sikker på, at han var sluppet fra Daniel. Løb ned ad stien, han ikke kendte, og nu var han faret vild. Han var ved at blive bange. Hvorfor var ingen mennesker? Hvorfor var helt stille? Han kunne hverken høre fugle. Han drejede ned ad stien, der snodede og buede sig, og blev mere og mere smal. Han blev helt rundtosset. Han skulle ikke til at vende om, da han fik øje på brønden. En brønd. Den var gammel, bygget af sten, der var dækket af mos. Og et øjeblik havde nær forvekslet den med en stor træstup. En enkelt solstråle skød ned mellem træerne og ramte et skilt. På skiltet stod der et krone for et ønske. En ønskebrønd, mumlede han. Men en ønskebrønd? Gustav åbnede hånden. Der lå en 50 øre. Jeg ønsker, at Daniel forsvinder. Han lyttede efter plasket, men der kom ikke noget. Gustav så ned i mørket. Brønden var nok tørret ud, og bunden var dækket af ukrudt. I nat bliver dit ønske opfyldt. Sådan lød det fra brønden. Gustav gik i panik. Han ville hjem. Han sputtede alt, hvad han kunne.